filmer nu. Hvad så? Er I lige kommet i skole? Ja, det er vi. Ja, vi kan vide, at vi overholder de nye P-regler. Det må vi lige hen og tjekke her. Der er sat med mange regler der. Ja, det sagde vi. Parkering kun i opmærket p-båse, og vi skal have en bla bla bla. Ja. Har du gjort det på bilen? Ja. I kan se mig. Ja. Kom, lad os gå ind. Kantinen. Jeg var bare glad, at jeg kom i skole i dag. Han er nu selvstudie igen i dag. Nå. Ja, så tager jeg sgu hjem. Kom, lad os gå. Her har Jacob Persson til, og det er så min UMD-lærer, når jeg skal til at have UMD. Dem har vi ikke nogen af. Jo, Rikke. Vi har Kirsten Krøger en gang imellem. Kirsten Krøger har vist sådan lidt sundhed og noget ting og sager. Sød dame. Ja. Rikke. Er vi startet? Ja. Herinde er Mine. Har vi haft. Hej Mine. Hej Mine. Ah, det er til vores Petja Kutja. Hej. Hej hej. Det er kun til vores Petja Kutja. Så det er bare sådan for sjov. Hvad? Ja. I er både dejlige og dygtige og skønne og herlige og lækre studerende. Og det var piv. Ja. Det er lige meget. Yes. Ja. Godt Mine. Så har vi Christine, vores pædagogiklærer. Ja. Og Jens Christian Ja. til som er VNT. Ikke gem Jens Christian. VNT. Som mig og Josefine skal have. Mega sejt. Så skal vi stå her. Det går Josefine. Er vi på filmen? Er der gået 20 sekunder? Nå, undskyld. Så er det bare sammenhæng. VNT. VNT. Hvor man laver masser af kreative ting. Selv en gummistøvle kan man få noget ud af. Hvad laver du, Josefine? Jeg skulle have SKB. Hvad ser det ud? For helvede, mand. Så var sgu da det, vi skulle have valgt i stedet for. Hvorfor fanden tog vi ikke SKB så? Det er for fedt. Totalt. Vi skal i 3 praktikker. Vi har været i praktik 2,5 måneder først, og så i et halvt år har vi også været. Og så har vi et halvt år mere. Ja. Og man skal ud 3 forskellige steder, så man skal prøve lidt af hvert. Ja. Og man kan også blive uddannet. Og der kender vi en. Det her, det er så hende, vi kender, som der har været i udlandet. Camilla, hvor du har været henne? Jeg har været et halvt år oppe i Norge i en naturbørnehave, hvor vi har stået på ski og langvand, og jeg har været i en kano i en sø, der lige har været lige ved siden af børnehaven. Så der har været masser af nye udfordringer, og sproget. Var det bare mega fedt? Det var så fedt. Men nu skal I ikke bare tro, at vi sidder med næse til bøgerne hele tiden og hver dag. Vi har også vores fredagsbar hernede. Ja. Kom og se.
Nå, lad os gå ind og se, om der er gang i den herinde. For helvede. Det er jo ikke fredag endnu. For helvede! Men det er lille fredag. Så det vi- tager vi sgu ikke så højtideligt her Nej. på pædagoguddannelsen. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love what we want. We can kiss who we want, we can screw what we want. It's our party, we can do what we want. It's our party, we can say what we want. It's our party, we can love. Jamen, nu er klokken 12, så vil vi tage hjem. Og det var så en dag på IKAST seminar, som I lige har set. Så ja, hej hej. Hej hej.